Det er jo en sindssyg gave, de får med. Man kunne sådan tydeligt se, at hun både voksede i at have fået et job, hvor man både bliver stillet til ansvar, men også tager ansvar. Man kan jo mærke, og det kan man jo på dem begge to, de er bare vokset. Noget af det, jeg bliver mest stolt af, det er det der med at se mine børn have øje for andre mennesker. Man investerer faktisk i sin fremtid, fordi det, du lærer på McDonald's, både i forhold til ordentlighed, punktlighed, ansvarlighed, er jo noget, du kan proppe ned i din rygsæk og tage med videre. Man hjælper unge mennesker til at føle sig en del af noget større. Sådan en del af et fællesskab. Ja, og at man har lyst til at blive hængende, selvom man er fri, og man kan ned og hente sin søn, og han er ikke klar, og man sidder og venter i en time i bilen. Jamen, det er jo fedt, fordi det viser jo bare, hvor glad man er for at være der.